Vitamix har lavet blender siden 1921, og det skal siges, at de ikke har brugt tiden på at udvikle brødrester og foodprocesser og planklipper osv. Det vil sige, at de i knap 100 år har gjort det, de er bedst til, nemlig at udvikle blender. De har gjort, hvad de kunne for at udvikle den bedste motor, den bedste kande, den bedste kniv og ikke mindst den bedste kobling mellem kande og motor. Og det er jo ikke lige meget, hvordan sådan en kniv er udviklet. Den kniv, vi finder på Vitamix-blenderen, den er flad. Så i stedet for at skære tingene i mindre stykker, så knuser den tingene, den pulveriserer tingene. Og jo større overfladen bliver på de ting, vi blender, jo mere smag vil vi opleve, og vi vil også få nemmere ved at optage de mange forskellige næringsstoffer. En anden grund til, at kniven er flad, det er, at vi kan lave en sorbet, som er super lækker på bare 15-20 sekunder. Du vil også kunne lave en varm suppe, så ikke på grund af, at der er varmelem i, simpelthen på grund af friktion. Kniven kører så hurtigt, at den faktisk varmer suppen op, således at det begynder at dampe. Du vil også fint kunne lave Nutella, du vil kunne lave hummus. Så det er altså meget mere end bare en blender. Som jeg ser det, så er det en madmaskine. Vi skal back to basics. Spis ting uden tilsætningsstoffer. Spis ting uden labels. Noget af det, alle sundhedseksperter de er enige om, det er, at vi skal indtage flere planter. Og de hjælper Vitamix-blenderen altså også med. Og ikke nok med, at vi får flere planter, vi får dem også i rå form. Vi begynder ikke at koge og stege vores mad. Så som jeg ser det, så er blenderen her altså med til at erstatte rigtig mange forskellige køkkenprodukter. En af de helt store forskelle på juicemaskinen og blenderen, det er den meget simple opbygning. Vi har en motordel, vi har en kande, vi har et låg, og oven i det låg, der har vi faktisk et andet lille låg, og det tager jeg op, når jeg skal bruge min tamper, og det er den, jeg bruger, hvis jeg for eksempel skal stoppe ingredienser ned oven i kniven. Og det gør jeg, hvis jeg gerne vil lave en meget tyk is, hummus, Nutella og den slags ting, så bruger jeg den til at stoppe massen ned med, og det synes jeg er super genialt. Det er klart det køkkenprodukt, jeg bruger allermest. Og på min vej rundt omkring i Danmark, der møder jeg masser af mennesker, der stadigvæk har svært ved at få de 600 gram frugt og grønt om dagen, som Sundhedsstyrelsen anbefaler. Og jeg har da sådan lidt, køb en Vitamix. Det er den ultimative genvej til flere grøntsager. Og jeg plejer at gå så langt som til at sige, der er et liv før, og der er et liv efter Vitamix.